Hej og øh, velkommen alle sammen til øh, første session i år. Øh, og jeg vil slet ikke tage noget øh, tid, fordi at, øh, Dennis han kan introducere sig selv. Men øh, Dennis han arbejder til daglig med øh, marketing online marketing <tøk> øh, og er øh, super sej til det her med nyhedsbrev Og det er noget jeg ved vi alle sammen går og kæmper lidt med en gang imellem. Så øh, Dennis, take it away. Tak. Tak skal du have. Og velkommen sådan en lørdag morgen. Jeg var selv op halv seks, bor i Aalborg, med det første fly ud af Aalborg. Så øh, jeg bliver sikkert træt i eftermiddag. Øhm, jeg hedder som sagt Dennis. Jeg arbejder med salg og markedsføring i øh, rigtig rigtig mange år for en række forskellige virksomheder. Primært inden for øh, underholdningsindustrien, øh, hvor jeg har været både omkring pladselskaber og jeg har været omkring filmselskab, jeg har været omkring sport, og så har jeg arbejdet meget i reklamebranchen. Jeg arbejder i dag for en virksomhed, der hedder Bullcenter. Bullcenter holder til i Aalborg og er en virksomhed, som har bygget et nyhedsbrev software system. Det minder om MailChimp, som der sikkert er nogle af jer, der kender. Det kan i funktionalitet stort set det samme, som, som Aben kan. I dag er Bull Center på det danske marked. Vi har en dansk version, vi har en engelsk version, og så har vi lanceret et søsterprodukt, der hedder Kip Center i USA. Derover en lille smule anderledes end vores produkt her i Danmark, i det produktet derover er målrettet til sundhedssektoren. Jeg har et samarbejde med en softwarevirksomhed derop, der arbejder kun inden for sundhedssektoren. Og vi har så lavet et samarbejde med dem og lige for at lave en lille krølle på den, vi har lige lavet en, en kæmpe stor aftale i USA, hvor vi skal hjælpe noget der hedder Veterans Administration med at rekruttere læger. De står og mangler 25.000 øh, personer inden for sundhedssektoren. Det er ikke plejepersonale, det vil sige det er læger og det er øh, operationssygeplejersker, og røntgenpersonale og andet teknisk personale. Så de har også ventelister i USA. Det er ikke kun her vi har det. Vi sidder 11 mennesker i Aalborg. Hele vores platform er udviklet og kodet i Danmark. Der har ikke været nogen fra udlandet ind over på hverken den ene eller den anden måde. Det er stiftet af en række mennesker, som har siddet i mange år og egentlig arbejdet med e-mail markedsføring og følt, der manglede et alternativ på det danske marked og startede så op i 2007 og har lavet eller egentlig excelleret i at lave forskellige mailplatforme og Pulscenter. Så sidste skud på stammen, som sagt, det kom til verden i 2013. Det vi kender, det er, at vi er sådan et high-end e-mail markedsføringsværktøj. <coughs> æh, avancerede funktioner og nemt at bruge, og der i ligger der en modsætning. Fordi at det at have avancerede funktioner og gøre dem nemt at bruge, er ikke altid lige nemt. Men øh, jeg synes egentlig, vi har knækket nøden sådan rimelig godt lidt af vores kunder, og der er alt de fra store kunder til små kunder, som bare sidder og har en enkelt lille kontaktliste med 17 kontakter på. Så man kan lidt af det hele, og man kan skalere inden for platformen i forhold til den funktionalitet, man gerne vil have. Og det er sådan lige det sidste om os. Og det eneste, jeg egentlig lige vil highlighte her, det er egentlig, at vi har selvfølgelig integration til WordPress. Ellers ville jeg ikke være her. Der ligger et plugin, så man kan bruge det i forhold til at, at lave en nem sign-up form på sin hjemmeside Derudover så har vi integration til over 400 andre typer af software øh, Og det kan være alt lige fra CRM-systemer Til CMS-systemer Til finanssystemer Alt muligt forskelligt Det var lidt om os Hvis nu vi taler om øh, Vores sådan største udfordring øh, når vi har bygget vores, vores WordPress site Så er det at øh, vi gerne vil have trafik Vi vil gerne have besøgende Vi vil gerne have nogen der kommer ind på vores site Nu har vi brugt en masse tid på at lave det her site Og gøre det lækkert og flot Og det er responsivt Og det kan alt muligt ting og sager <tryk> Men trafik Det er det vi alle sammen slås med at få Og selvom vi har trafik Så vil vi gerne have mere trafik Hvis vi kigger på trafik Så er der egentlig tre typer af trafik Um, der er det, man kalder traffic you don't control, altså trafik, vi ikke rigtig har nogen sådan ind, direkte indflydelse på. og den type af trafik, det er typisk organisk trafik. det vil sige det er noget, der kommer fra search, det er altså vores SEO øh, som primært laver det her, vores indhold, som er med til at give den her type af trafik. så har vi Traffic you control. Traffic you control. Hvad mener vi med det? Jamen, trafik vi kontrollerer, det er typisk, når vi er ude og lave AdWords-kampagner, eller vi er ude og lave Facebook-annoncering, så har vi muligheden for at dirigere den trafik et eller andet sted hen. Det kan være, at vi vil dirigere det hen på en produktside, det kan være, at vi vil dirigere det hen på en landingside, det kan være, at vi bare vil have det ind på vores frontpage. Men det er altså trafik, som vi selv kan kontrollere, hvor lander hen til modsætning for traffic you don't control, det kan vi ikke rigtig bestemme, hvor den trafik den kommer hen. For det kan være ud fra, hvad folk har søgt på, eller om de har, vi har gæsteblokket et sted, eller hvor vi egentlig har været hen. De to trafikkilder, dem er vi egentlig ikke ret interesseret i. Det vi er interesseret i, det er traffic you own. Det er altså trafik, vi ejer og det betyder egentlig, at den trafik, der kommer til vores hjemmeside, det er nogle folk, nogle besøgende, vi kan gå hen på lige præcis det sted på vores site, hvor vi gerne vil have den. Det vil sige, at vi kan sende dem til en salgsside, vi kan sende dem til en sign-up-side, vi kan sende dem, hen vi egentlig gerne vil. Det bestemmer vi. Så det der er kunsten, det er at få de her to, det vil sige vores search, vores annoncering, konverteret over i trafik, vi ejer. Hvis vi kigger lidt på vores salgstrakt, hvilken der er nogen, der kender salgstrakt, ved hvad det er. Men ganske kort, så er det egentlig en betegnelse for den konvertering, man har af det besøgende, man har fra sin hjemmeside. Så det vil sige, at det vi har allerførst heroppe, og det er det, det handler om, omkring det med at få trafik, det er, hvordan bliver vi fundet, vi vil gerne findes, vi vil gerne have besøgende, key ting. Det er der er flere forskellige muligheder, vi kan gøre på, det vil sige, at vi kan blogge for eksempel, have en blog som en del af vores hjemmeside, og det er egentlig uanset om man er en shop, eller man, ja, en, øh, man udvikler WordPress-sider til, til virksomheder, eller man har et interesse-site, interesse eller hvad man har. Blogging er godt, social medier, det vil sige almindelige post på social medier er godt til at skabe trafik og være med til at så vi bliver fundet. Så er der selvfølgelig SEO, som en del af det her også, og content marketing er også en del af det her. Det ene er noget med at skabe indhold, som Googles søgemaskine primært finder os på og sender den trafik til vores hjemmeside. Cool nok, så er vi blevet fundet. Vi får en masse trafik ind på vores hjemmeside eller måske en masse er meget sagt, men vi får i hvert fald trafik ind på vores hjemmeside, så vil vi gerne konvertere den trafik over til et eller andet. Det kan være nogle call to actions, det kan være specielle landing pages, det kan også være til vores e-mail sign up. Her er en lidt anderledes figur, men den viser egentlig lidt det samme omkring det her med salgstrakten. Og det handler altså om alle de ting heroppe, det er alt det vi egentlig gør for at blive fundet, for at skabe trafik til vores hjemmeside. Alt det her, det gør vi hele tiden, og hele tiden, og igen, og igen. Og så kommer der nogle besøgende ind. Det vi skal snakke om i dag, det er hvordan vi fanger den her trafik, og hvordan vi får den trafik konverteret over til at signe op til vores nyhedsbrev. For med vores nyhedsbrev, der kan vi target vores tidligere besøgende til at komme igen på vores hjemmeside. Og, med, og i og med, at hvis vi har deres e-mail adresse, så har vi own traffic altså det vil sige, så har vi noget trafik vi ejer som vi kan aktivere når vi vil hvor meget trafik tror I på sådan en hjemmeside der kommer en gang til en hjemmeside og så aldrig nogensinde kommer tilbage nogen bud? 80% 90 Ja, 90. Jeg hørte det godt, men jeg mumlede. I var lidt pessimistiske der. Men 70 er saft sus, men stadigvæk mange. Og det er en gennemsnitsvurdering, det her. Så det vil sige, at afhængig af, hvad for en type af hjemmeside man har, så kan det tal være meget højere. Har man brug for en glarmester, så går man jo ikke ind og besøger den glarmester i tid og utid. Men man gør det på det tidspunkt, hvor man har rode, der skal skiftes. Det her, det betyder selvfølgelig, at har man 1000 sidevisninger på en måned, så er der så 718, man aldrig ser igen. Det, det handler om, det er at sørge for, at så mange af de 30%, hvis man tager gennem betragtningen, der er folk, der kommer igen og igen og igen, at man fanger dem på en e-mail liste, og så så mange af de 70% som overhovedet muligt. For kan man komme ned, og den der den hedder 50-50, så er man rigtig godt hjulpet. Hvis nu vi kigger på det at have trafik på en hjemmeside, så er der to ting, og kun to ting, vi vil med den trafik. Enten vil vi konvertere trafikken om til køb, til en tilmelding, til et abonnement, eller vi vil konvertere det om til webkliks. Det er primært, hvis vi har et site, der leverer reklamer. Eller også så vil vi have noget engagement. Vi vil altså have de her besøgende, de gør et eller andet. Og de gør en af de to ting her, er det vi kan vælge. Og engagement, det kan være, at man gerne vil have og senere kigge på noget indhold, som så de, de deler videre i deres netværk. Nu til kernen af det her, det, det egentlig handler om, for lige at vende tilbage til den her, det er jo igen at sige, jamen, hvordan får vi skabt det her? Jamen, det gør vi ved at få så mange som overhovedet muligt til at signe op til vores nyhedsbrev. Inden vi lige starter med de syv tips, så starter vi lige med at kigge på noget, man aldrig skal gøre. Jeg får tit det spørgsmål, når jeg er ude at tale med nogen, jeg siger, at det lyder super fint, vi vil gerne sende en nyhedsbrev. Vi har ingen på vores kontakter. Har du ikke en liste, vi kan købe? Det har jeg ikke. Og øh, man skal ikke blive fristet til at købe lister. Og det her, det er grunden, hvorfor man ikke skal det. Typisk, der findes virksomheder, som lever af at generere e-mail lister, som man kan købe. Jeg er ikke, om I selv er løbet over nogen, men det er altså nogen, der har specialiseret sig i typisk måde, det fungerer på, er lidt ligesom det her. Det vil sige, at der er en kæmpe stor konkurrence, hvor man kan vinde et eller andet. I det her tilfælde, der er det et køkken. Vind et nyt køkken til en værdi af 100.000. Hvem vil ikke gerne det? Det kunne da være super, hvis man vandt det. Så man kigger det, så der står med småt hernede. Præmien er en del af brugerpanelets skandinavisk konkurrence på 100.000 kroner. Den udtrækkes her om et par måneder, så I kan stadigvæk nå det. Ved at svare på en række spørgsmål om dig selv og din livsstil, er du med i konkurrencen. Det vil sige, at man egentlig leverer noget data omkring en selv. Det kan være husstandsindkomst, det kan være køn, det kan være alder, det kan være om det er en børnefamilie osv. Det leverer man egentlig mod at komme ind og være en del af den her konkurrence. Ved deltagelse giver du samtykke til at blive kontaktet med markedsføring fra konkurrencens sponsorer. Se dem her. Hvor mange læser det? Du læser det. Godt. Det skal man også gøre. Hvis nu vi leger med, at vi læser det her, så sker det her. Hvis man går ind på konkurrencevilkåren, så får man en masse lige om bla bla Og det der egentlig står her, det er, at man giver samtykke til, at de må kontakte en. De her virksomheder, som man i øvrigt lige skal klikke på et link igen for at få lov at se. Så kommer de ellers ned her. Og det her det er alt for virksomheder, som man ikke aner eksisterer til alle medier i Gyldendal. Stor små. Der var faktisk en side fem også. Så det, man giver samtykke til, når man er inde og er med i sådan en konkurrence her, det er, at man får e-mail fra 22 firmaer, så kan man få sms og mms og opkald og alt muligt andet hejs fra en rigtig mange andre. Alt i alt, 118 firmaer har man egentlig givet samtykke til, må kontakte en. Og det er sådan en liste, som man så sælger. Så hvis man kommer og siger, øh, jeg har en webshop, jeg sælger børnetøj, har I nogle kontakter, så vil jeg gerne købe nogle af dem. Så kigger de i deres database, og så sælger de sådan en liste til dig. Hvad får du så ud af det? Du får nogle modtagere, der vil vinde køkken, og nogen, der med garanti vil slette din mail. Så der er ingen nem vej her. Desværre, der er kun en hård vej, som med næsten alt muligt andet her i livet. Man kan ikke springe over, hvor gader er lavest. Man er nødt til at generere sine egne kontakter. Det giver så til gengæld også den fordel, at man ved, at alle de kontakter, man har fået til at signe op til sit e-mail, nyhedsbrev, de er alle sammen interesseret i lige præcis det produkt, eller den ydelse, jeg har tilbydt. Og det er det der giver værdien Godt Hvor mange af jer herinde har, har, øhm, har en tilmeldingsformular På jeres site Er der nogen der ikke har en tilmeldingssite Eller tilmeldingsformular Hold da kæft Kåre <laughs> tilmeldingsformularen er jo det, der egentlig skal til for at få folk til at signe op. Det er sådan, at man her i Danmark og de fleste andre steder arbejder med det, der hedder Og det vil sige, at man på, i tilmeldingsformularen skriver sin e-mail, måske sit navn ind, måske lidt andre informationer. Og så får man en mail sendt fra mailudbyderen, hvis det var os, så i tilfælde fra Bullcenter, og så skal man bekræfte, at der er et link i den mail. Det kalder man dobbelt den. Det er ikke lovkrav, men forbruger, hvis man anbefaler det. Så det gør de fleste i Danmark. Nu snakker vi tilmeldingsformularer. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der kun udvikler for jer selv, eller sidder at I og udvikler også for andre. Det gør I. I har kunder, som I laver sites for. Hvor mange har en tilmeldingsformular på sitet? Det så jeg før. Er der nogen, der har to tilmeldingsformularer på deres site? Yeah. Er der nogen, der har tre? Yeah. Er der nogen, der har fire? Hold da kæft. Skide godt. Skide godt. Det, det handler om, det er jo, at vores trafik, der kommer ind på vores site, det havner alle mulige forskellige steder. Nogle går på forsiden, nogle går på kontaktsiden, nogle går på et blogindlæg, nogle går på et produkt, alle mulige forskellige steder. Og derfor handler det om, at vi skal give vores besøgende mul så mange muligheder som overhovedet muligt, og så meget incitament til at signe op til vores nyhedsbrev. Hvis vi kigger lidt på tilmeldingsformulare, så er der mange måder at lave den på, og der er mange måder og mange steder at placere den. Det her det er nogle af de, de bedste steder. Sidebar det er typisk den, der konverterer bedst eller anden bedst. Det er en sidebar. Lad os ind og lave en widget og sætte det her op. Den kan se sådan der ud. Det er et andet eksempel. Det er måske ikke så nemt at se lige på det hvide der, men der er et andet eksempel der. Og der er faktisk også en af vores nominerede i dag, der har lavet en hvor man har sidebar, og her kan man bede om forskellige informationer, typisk beder man om en e-mailadresse, eller det skal man som minimum, og typisk et navn også. Et andet rigtig godt sted at placere en sign-up-form, det er efter en post. Så hver gang man har skrevet en blogpost, så er man nødt til at tænke på, at der er forhåbentlig nogen, der kommer til vores hjemmeside, og læser de 2.000 eller 5.000 ord, vi har skrevet når de kommer til slutningen og har læst den her post, så har de forhåbentlig fået noget værdi, og er dermed tilbøjelige til gerne at tilmelde sig til vores nyhedsbrev. Man kan også lave det som det, der hedder en inline, og det vil sige, at man et eller andet sted i selve blogposten laver en sign-up-form. En anden ting, som vi også kommer tilbage til lidt senere, det er, at man bruger en eller, anden, en eller, anden, form for en call to action i den her sign up. Så det er ikke bare et spørgsmål om at sige tilmeld til mit nyhedsbrev, men giv et eller andet. PDF, gavekort, gratis fragt, et eller andet. Tilbyde et eller andet i, i, øh, i bestikkelse, så at sige, for at få folk til at komme med deres e-mailadresse. Footeren, den kender vi også personligt hader jeg futteren. Øh, rigtig mange placerer i e boksen dernede, eller vores sign-up form dernede. Og det er fint nok. Problemet er bare, at man skal scrolle helt ned i bunden af sejlet for at se. Jeg skal lige sige omkring de her ting. Det her er ikke det er sådan, man vælger en, og så siger man, at jeg, skal, jeg placerer den i fulderen, og så er det fint nok. At ja, man skal lave dem alle sammen. Næsten. Et rigtig godt sted at placere en tilmeldingsformular, det er på vores omside. Det er den side, som vi, hvis I ender at i jeres Google Analytics, formentlig vil se, egentlig har rigtig meget trafik. Folk kommer til vores site, og så vil de egentlig godt lige være, hvem, hvem, hvem står lige bag for det her? Ty, typisk så sker der egentlig det, at man gør alt for lidt ud af det, den site. Man gør alt for lidt ud af det. Der står fire linjer om, hvorfor man har lavet den her webshop. Og det er som regel sådan noget, og så står der typisk ikke noget personligt, så der står bare, det her en webshop om at sælge kælervaser. Som de 6.000 andre, der også sælger kælervaser. Gør det personligt. Hvem er du, der har den her webshop? Og hvorfor sælger du kælervaser, hvis det er det, man gør? Så brug den information, gør det personligt. Fordi jeg vil gerne handle med en, som jeg synes er en fed person, en fed type, som giver mig en eller anden indsigt i, hvorfor man har lavet den her shop. Det har problogger her har skrevet en lang historie om, hvorfor at han er problogger. Og han har så sådan en op på op. Typisk, man får meget trafik til den her site. Eller til sin, til sin omside. Så er det et rigtig godt sted og gaffel øh, nogle kontakter. Man kan også gå ind og lave et decideret menupunkt. Uh, det kan også være en, en, en undermenu, man lægger ind om at tilmelde nyhedsbrev. Den er god at have som supplement. Her ja, har man mulighed for at bede om lidt flere informationer. Øhm, frem, for, frem for, hvad kan man sige, de andre formularer vi så tidligere, øh, der beder man typisk om så lidt information som overhovedet muligt. Fordi jo mere information vi beder om, jo færre får vi designet op. Så generelt er folk ikke så tilbøjelige til at vi give en masse information væk om dem selv. Fornavn, e-mail, cool, begyndte at bede om min børns alder, så det vil man ikke. Men til gengæld på sådan et menupunkt her, der har man mulighed for at gå ind og bede om nogle flere forskellige informationer. I det her tilfælde, så er det så et, et enkelt site, hvor, hvor er du fra, fødselsdato og hvad køn har man. De her er ikke ret gode til at fortælle, hvad de egentlig vil bruge den information til. Det er jo noget, man også skal gøre noget ud af. Hvorfor vil I gerne vide, hvad køn er? Ja, jamen det er så fordi, så får du målrettet kommunikation. Så i stedet for, at du får noget med sportsbehov, så kan du få noget om til her sportsaktivitet. For det her det er et sportssite. Det er Nike. Så tilmeldingsformularer, apropos det med footer, så for, at den er above the fold, det vil sige, at den er på skærmen et eller andet sted, når folk de åbner den. Øhm, og jeg ved godt, det er super trendy at have total. Uh, full width, uh, store billeder og animerede videoer og alt muligt, der kører, uh, så må man placere det lige under. Tip 2. Pop-up. Uh, hvad tænker I om pop-up? Godt. Noget lort. Er de irriterende? De er rigtig irriterende. De virker super godt. De giver, de giver typisk 6-7 gange så mange tilmeldinger, som en almindelig tilmeldingsformular. De, ja, de er rigtig belastende. Men det handler om, hvordan man bruger dem. I det her tilfælde, så sælger de her smykker, gader og hjul, få på gratis ørerring. Det vil sige, at der er altså faktisk et eller andet i det her, hvis jeg giver min e-mailadresse. Så kan jeg få på gratis ørerring. Super simpelt. Virker rigtig godt for dem. Her er der en anden. Her er der ikke nogen call to action. Altså der er ikke noget specielt andet, at det også er en pop-up. Den kommer efter 5 sekunder ind midt på sitet, tilmelder dig til vores nyhedsbrev, og så bliver man underrettet om spændende auktioner, de har. De genererer ca. 1000 sign-ups på den alene om måneden. Dem er de giver et gavekort væk på 3000 kroner, trækkes en gang om måneden også et incitament, et stort incitament egentlig i at få kunder til at signe op til ens nyhedsbrev. Læg mærke til den nederste linje hernede. Man, man arbejder lidt med det her, og det vil sige, sign op til at få vores nyhedsbrev, her er fordelen, og så får man lige sådan en på, på side B eller på kæben der, nej tak, jeg er ikke interesseret i at få rabat. Der skal man alligevel være lidt kold, hvis man trykker på den der. Ikke? Det her anden, det er et eksempel på en, der er minimeret, det ligger herover, dukker op, efter også et stykke tid. Så der er mange forskellige muligheder for at lave de her. Jeg kommer tilbage til en værktøjskasse lidt senere, så I kan se, hvad det er for nogle værktøjer, man kan bruge for at lave det her. Hvis vi kigger på købsprocessen, det er et andet sted, hvis man arbejder med webshop, eller hvis man har en eller anden form for tilmelding på sit site, til at man kan få kunder til at tilmelde sig. Her har jeg været inde og købe et eller andet, halløj. Ja, tilmelde mig nyhedsbrevet, spare op til 50%, en til tre gange om måneden. Og man vil jo godt spare lidt penge, ikke? Så det er da tilbøjeligt til, at man krydser den der her. Her er der en anden. Nyhedsbrev og gratis stickers. Her er der en ordrebekræftelse fra Greenline, jeg har været ude og lave et kæmpe køb på 15 kroner. Det kostede dem 18 kroner at sende pakken. Det var ret imponerende over, at jeg kunne se, at der var på den. Øh, hernede, tilmelder til vores nyhedsbrev og modtager rabatkoder og gode tilbud. tilmelder her. Simpelt at lave. Men igen, tænk kundens proces på hjemmesiden igennem, og prøv så mange steder som muligt at fange dem og få dem til at tilmelde sig. Sociale medier. Når man har lavet et nyhedsbrev, del det på de sociale medier, man har. Det er en rigtig god måde også at ligesom få vist de likes, de følgere, man har på diverse sociale medier, om at der egentlig er et nyhedsbrev, og der er nogle fordele ved også at modtage det. Og så kan man lave post, ligesom i eksemplet her, hvor man egentlig bare laver en post, og så smider den en gang imellem om, at man egentlig har et nyhedsbrev og et link ind til en tilmeldingsformular. En anden mulighed, det er også, at øh, hvis man har, det du ikke på personlige sider det her, men hvis man ellers har lavet sådan en business page, eller hvad det hedder på Facebook, så øh, har man sådan en lille knap her, der hedder opret opfordring til handling. Der er ikke, om der er nogen af jer, der benytter den. Men den her knap, hvis man klikker på den, så får man altså mulighed for at lave en eller anden call to action direkte på sin Facebook i sit, sit uh, timeline billede, billede der. Desværre er der ikke en, hvor der står tilmelde nyhedsbrev. Og der er nok en eller andet konkurrence, Facebook tænker, at det ville de alligevel, alligevel ofte. Men brug en af de andre, der er her. Og så i selve billedet, man lægger ind her lave en stor fed pil, der peger herned, eller lave en eller anden baggrund, eller et eller andet, der opfordrer folk til, at de kan så altså tilmelde sig her. Herinde kan man selvfølgelig også lige sætte den url ind, man gerne vil sende trafikken hen til. En anden mulighed for at få folk til at tilmelde sig, det er det der med, at øh, man skal give noget væk. Vi har været lidt inde på det med øreringen blandt andet, og gavekort, og man kunne deltage i den her konkurrence. Meget populært Og måske så her i vores branche Så er det at give viden væk øh, Det kan være en e-bog Her smid min e-mail Og så får jeg en gratis e-bog Her er det MacKabler.dk Er det rigtigt? Woo! Vi har en, hvis der er nogen, der har problemer med deres magtkabler, mag, mag, mag så sidder der en mand herover, som ved rigtig meget om det. Og han har også en bog, han gerne vil have med. I skal lige smide en e mail adresse så får I den. Her popper op lidt det samme. Ikke? Man laver en den form for en pdf, og så kan man give den væk. Her kommer den så i, i pop ja, Det er en landing page. Der er nogen af jer, der arbejder med landing pages, men landing pages er rigtig effektive til at dirigere trafik lige præcis hen, hvor man gerne vil. Um, det, er, det er lead pages, den er lavet i. Gå ind her, smid din e-mailadresse, og så får man så den her e-bog med en masse opskrifter og en masse menuer og ting og sager. Det vi skal huske, det er, what's in it for me, altid husk, jeg ser rigtig mange tilmeldingsformularer, hvor det er det der med, tilmeld nyhedsbrev. Hvorfor? Hvorfor? Lav en eller anden call to action. Hvad er det, jeg giver af værdi i mit nyhedsbrev, som gør, at du skal signe op for at få det her? En ting er selvfølgelig at give noget væk, den er oplagt, men noget andet er også at ligesom huske at forklare, hvad er det, jeg får, ved at så modtage det her nyhedsbrev fra dig er det bare fordi du vil sælge noget, så jeg bare får en masse produktfeeds, eller er det fordi du rent faktisk giver mig en eller anden form for værdi, eller tilbud, eller hvad det måtte være. Her er der en anden, det er Zalando den her, og Zalando de bruger det her, de egentlig giver et gavekort væk. Det vil sige, at man får sådan en rabatkode på 100 kroner, hvis man tilmelder sig deres nyhedsbrev. De gør så det her for omkring, hvad det er, de gør, og her kan man så vælge ud fra sådan en, en kønt og hvad for en type nyhedsbrev man vil. Og så sender de nyhedsbrev til mænd, det er kun med herre ting, og til damer, det er kun med dame ting. Skide Men så får man rabatkode på 100 kroner. Så er der måske nogen, der tænker, at 100 kroner, det er sgu alligevel mange penge, det har vi ikke råd til. Salandos regnestykke er, at et gennemsnitskøb er mellem 6 og 700 kroner. Og de har varer inde, hvor de har varancer på typisk 250-300%. Så at give 100 kroner væk, betyder Into. To lidt alternative muligheder her Den ene er at øh, Hvis man står Og man ikke har en liste Så har man jo som regel noget kommunikation Igennem sin mailkonto Enten det er gmail Eller macmail Eller hvad det er man bruger At man i sin Signatur laver tips og tricks Og optimering en nyhedsbrev Tilmelder her Hvis man sådan tæller over tid Så er der rigtig mange mails man får sendt Så er det faktisk et godt sted At prøve at se om man kan signe nogle op Nu er det ikke specielt fancy den jeg har lavet Fordi det er rent tekst Man kunne jo lave et billede og lægge ind Og man kunne også lave en giveaway her Så har vi den øverste heroppe når der hedder Halo, Halo, Bar, Halo Bar. Som man kan lægge ind på sin, øh, på sin hjemmeside. Den konverterer også super godt. Fordi den ligger bare. Over the fold. Ligger aller øverst. Som noget af det første. Lavet i en kontrastfarve. Hvis vi kigger lidt i vores værktøjskasse. Så... Øh, Bullcenter hvor jeg kommer fra Der har vi sådan flere forskellige muligheder Vi har selvfølgelig WordPress plug -in, Så det vil sige at man kan lave tilmeldingsformular Man laver plug opretter det API koden ind Og så er man egentlig klar til at, at, at Fange den trafik direkte Det går helt automatisk Bliver lagt ind på de kontaktlister man har i Bullcenter um, Så so WordPress plug-in Man kan også bare få en almindelig HTML Hvis man vil lege med det og sætte det ind i en widget uh, Man kan også, vi kan hoste en formular Hvis man gerne vil det og så kan man også lave en pop-up. Så vi har selve pop-up integreret i vores software. Så der behøver man ikke at gå ud og købe tredjepart. Og i selve pop-up'en her går man ind og definerer sin, sin header og sin brødtekst. Man går ind og uploader det billede, man egentlig gerne vil have her i. Og man sætter den her op til at sige, jamen, hvornår skal den egentlig aktiveres. Efter 5, 10, 15 sekunder. Hvad man egentlig ønsker. Der er andre værktøjer. Der er for eksempel det, der hedder Bloom. Bloom Er rigtig godt Fordi Bloom kommer med et hav Af forskellige tilmeldingsformularer Som er lavet Det er dem man lige kan se her Så kan man selv gå ind og ændre sin farve Fonde og alt muligt ting og sager Så her skal man stort set bare installere det Og fortælle hvor det skal være hen på sejlet. Og så klarer Bloom resten Og Bloom har Faktisk alle de funktioner Vi har talt om her i dag Integreret i deres Det vil sige at de har en pop-up De har også en after-post De har en inline, de har en sidebar Så de har et hav af forskellige Formularer som man kan benytte sig af En anden er SumoMe SumoMe har også En palette af forskellige typer af produkter Og det der egentlig er Karakteriseret ved Sumo Det er egentlig at det de gør og arbejder med Det er konvertering af besøgende Over til e-mail subscribers her kan man også gå ind og defin eller definere de her pop-ups. Der er vores Halo bar, som vi lige så på tidligere. Det er igen en med WordPress, altså det vil sige, det er et plugin. Øh, fungerer super simpelt. Man trykker her, og så får man lige et plugin, der egentlig downloader, og man uploader i sin plugin, og så er man klar til at køre. Og alle de her ting, de integrerer med alle mulige forskellige typer af e-mail øh, software. Så uanset om man bruger Bullcenter, eller MailChimp, eller Aweber, eller hvad det måtte være, så har man egentlig mulighed for, at det her det bliver sendt automatisk til ens kontaktliste. Ja, det var den her. Det en sidste en, der hedder Optin Monster. Der findes flere, men det er sådan lige nogle highlights, Så nogle af alle sammen, dem kan jeg anbefale, jeg har selv prøvet at arbejde med dem op uh, monster, kan også rigtig meget, og de har også specialiseret sig i hele den der konvertering, for at få folk til at signe op på sin e-mail. Op monster har sådan lidt en forskellig prisstrategi, lidt afhængig af, om man er på en light version, eller en mere avanceret version. Uh, jeg tror, hele året bare, tror jeg faktisk jeg har en gratis version, man kan starte ud med, hvis man har lyst til at prøve det. Uh, og Bloom, den koster 99 dollars. Så selvfølgelig en et, en udskrivning, hvis man skal have det. Til gengæld, som fri først skal kode noget som helst selv. Det er sådan, at øh, i Bullcenter der har vi et partnerprogram. Så er der nogen af jer, der sidder og laver hjemmesider for kunder? Så har vi sådan et partnerprogram, hvor vi egentlig meget gerne vil have sådan nogen som jer øh, til at signe op. Det kan man gøre herinde på det her site. Det er sådan at hvis man er partner med Bullcenter, så øh, har man nogle forskellige fordele i forhold til at kan få hurtigere support, hurtigere hjælp. Øh, plus selvfølgelig at hvis man alligevel sidder og udvikler site til en eller anden kunde, som han betaler en flat rate for, så kan man også sælge for eksempel det at sætte en tilmeldingsformular eller flere op på en site. Øh, plus der er en returkommission er hele dagen i dag, så hvis der er nogen af jer, der har lyst til at høre mere om vores partnerprogram, så er I velkommen til at tage fat i mig. Jeg har også smidt nogle brosyrer rundt omkring, som I kan tage, øh, hvor der er lidt omkring Bull øh, Bullcenter. Tilmeld jer til mit nyhedsbrev, så får, så, får så får I præsentationen. Yes. <laughs>